Corona eller ej. Igen i år tester Business Danmark og Jyllandsposten sammen med en masse testkører årets businessbil. Vi skal finde den bedste arbejdsplads til dig, der ligger og kører ud på vejene. I år har vi mundbind, vi har sprit, vi renser bilerne af. Corona skal sgu ikke stoppe os i at finde den bedste bil. Følg med.